Det kan godt være, at jeg har de første ene. For jeg har skrevet på hans. Men det tør jeg ikke. Ved du hvad? Det er meget, meget, det var meget, meget lidt, men det er første gang. Så. Mange tak. Men jeg tror, du finder dem lige over i den anden. Så jeg har skrevet der. Ja. Så er lige ved at minde ham om, at det første tegneserie. Der er en paneldebat, hvis nogen kunne være interesseret.